er kommet endnu flere mennesker. Vi er faktisk ved at være så mange, at det er svært for dem alle sammen at være på pladsen. Så i den ikke så fjerne fremtid, så skal vi bede os til en lidt større plads, Christiansborg Slotsplads nemlig, hvor politikerne sidder inde bagved. Men først skal vi lige have nogle talere, og så skal vi have noget musik, der spiller os helt regn derhen. Og den første taler, det er Henrik Kjul fra Bitbureauet, som gerne vil sige på ord om, hvorfor AXA er leder. Værsgo, giv ham en stor hånd. Tak skal I have. Det er sindssygt fedt at se, at der er så mange mennesker her på pladsen. Det viser, at internettet kan stå sammen, når vi sætter os for det. Når vi står her på sådan en fin forårsdag i København, så står vi ikke alene. Vi står her sammen med 100.000 af andre mennesker over hele Europa. Og endnu flere i resten af verden. Der mener, at internettet skal være frit og åbent. Vi står, fordi internettets fremtid er truet. Internettet bliver truet af handelsaftaler som ACTA. Aftaler, der forhandles i hemmelighed for at øge kontrollen med, hvordan vi kommunikerer. Ligesom demokrati kan vi ikke tage internettet for givet. Og ACTA er en trussel mod internettet og et angreb på demokratiet. Derfor står vi her i dag. Så for at vise, at internettet ikke bør begrænses på vegne af økonomiske særinteresser, der ikke forstår internettet. Jeg er blevet stillet et spørgsmål igen og igen de sidste 4 uger. Hvad er der galt med ACTA? Det er heldigvis nemt at svare på. Der er 3 ting galt. For det første, ACTA blev forhandlet bag lukkede døre. Men hvem sad med til forhandlingsbordet? Det gjorde borgerrettigheds- og forbrugerrettighedsorganisationerne ikke. Det gjorde offentligheden ikke. Det gjorde ikke engang vores folkevalgte politikere. Og hvad foregik der bag de lukkede døre? Det kunne man i lang tid kun finde ud af, hvis man kiggede på WikiLeaks. Og det man fandt, det var skræmmende. ACTA var en ønskeseddel over de ting, som rettighedsindustrien ville gøre ved internettet. Det blev forhandlet på plads på vegne af rettighedsindustriens lobbyister. Det blev forhandlet, men at lave en aftale om internet, hvor kun rettighedsindustrien er repræsenteret, svarer til, hvis vi laver udenrigspolitik, hvor det kun er våbenindustrien, der sidder med til bords. Når aftaler handler om, hvordan vi grundlæggende kommunikerer sammen, så bør resten af samfundet blive taget med i forhandlingerne. Det blev de ikke med ACTA. For det andet. ACTA er sat i verden for at beskytte ophavsretten og andre immaterielle rettigheder. Men den truer vores andre grundlæggende rettigheder. Vi står her ikke for at få fri adgang til gratis musik, film og computerspil. Men fordi vi ikke vil tvinges til at købe kultur med en pistol for panden. Modstand om ACTA handler ikke om musik og film og computerspil. Det handler om retten til at kommunikere frit, uden at blive censureret. Om retten til at være anonym, uden at blive overvåget. Og så handler det om at være uskyldig, indtil det modsatte er bevist. ACTA er en trussel mod alle de her rettigheder. En ulykke. For det tredje, ulykker kommer sjældent alene. Og ACTA er ikke nogen undtagelse. ACTA er en del af en politisk trend. I USA så man for nylig, at man var tæt på at vedtage forslagene SOPA og PIPA. Og for nylig blev de første dokumenter lækket fra TPP, ACTAs onde lillebror. Alle forkortelserne her, de dækker over en politik, der ikke føres på vegne af det fælles bedste, men på vegne af økonomiske særinteresser, der ikke ønsker forandring. Herhjemme følger vi også efter i trenden med at indføre dårlig lovgivning. Den trend, som ACTA er en del af, er på ingen måde ny. Gennem de sidste par århundreder er ophavsretten blevet udvidet igen og igen. Og igen og igen er håndhævelsen af ophavsretten blevet strammet.
Det er en proces, der fortsætter og fortsætter, hvis der ikke bliver sagt stop. Og det er nu, vi siger stop. Ikke flere udvidelser, ikke flere stramninger. Vi vil have ophavsretsreform, ikke aftaler, der cementerer den nuværende lovgivning. Internettet er en ny virkelighed, hvor gamle forretningsmodeller er truet, og løsningen er ikke at ødelægge internettet for at redde forretningsmodellerne. Underholdningsindustrien har brugt det sidste årti på at bekæmpe internettet, i stedet for at bruge det på at udvide markedet og gøre kulturen let tilgængelig. Det gjorde den også, da kassettebåndet troede musikindustrien, da videobåndoptageren troede filmindustrien, og det samme med radioen og pladespilleren og det automatiske klaver. Da trykpressen blev opfundet, der sad munkene også på klostrene og brokkede sig. Hver gang en industri har følt sig troet af ny, hver gang har en industri følt sig troet af ny teknologi, og hver gang har teknologien vist sig at udvide markedet. Og samtidig... Undskyld. Samtidig har teknologien udvidet alles muligheder for at udøve vores rettigheder. Og hver gang har en gammel generation beklaget sig, mens den unge generation har grebet mulighederne og brugt teknologien. Internettet, det er vores tids pigtrådsmusik. De gamle forstår det ikke, og de vil bremse det, men unge mennesker bruger det til at kommunikere. Heldigvis var AXA-dråben, der fik vejret til at flyde over. Over hele Europa protesterer vi mod AXA, og flere og flere steder lytter de folkevalgte til, hvad folk siger. Det er kun i Danmark, at politikerne synes, at det er svært ved at høre, hvad der bliver sagt. Der er ikke noget at komme efter, siger de ansvarlige minister. AXA ændrer ingenting. Men hvis AXA ikke ændrer noget, hvorfor har vi så tiltrådt den? Nede i Bruxelles, der lytter de til gengæld. Europaparlamentet lytter til, hvad deres vælgere siger. Og det har været umuligt at forklare dem, hvorfor de skal sende nej til AXA. Det har nu fået kommissionen til at sende AXA til EU-domstolen. Men det betyder ikke, at AXA er stoppet, bare at processen er trukket i langdrag. Der kommer til at gå et år, måske to, før der sker noget nyt. Men indtil da er der nok at tage fat på. Vi kan starte med at sige til de danske politikere, at de skal droppe brevmodellen. Vi kan starte med at fortælle de danske politikere, at internetcensur er en glidebane. Vi kan ikke tage det frie og åbne internet for givet. Selv når vi får lagt AXA i graven, er kampen for internet ikke slut. Den er knap nok begyndt. Sidste år så vi en demokratisk vækkelse i Mellemøsten. Vi kaldte den det arabiske forår. Og vi jublede, da folk brugte internettet i forsøget på at skabe demokrati. Nu er det blevet forår igen, både herhjemme og i resten af Europa. Vi står sammen her i dag for at kræve digitale rettigheder. Det er blevet forår i Danmark. Lad os stå sammen om, at det bliver et digitalt forår. Tak skal I have. Giv en kæmpe, kæmpe, kæmpe hånd til Henrik Tjudum. I ser stadig rigtig, rigtig godt ud heroppefra. Nu kommer der lidt mere musik, mens vi pakker noget udstyr sammen, og så siger jeg til, når vi vil være klar til at gå. Ha' en god demo stadigvæk. Hvor er det fedt at se, at der er så mange, der bekymrer sig for et frit internet. Er I klar til at begynde at gå ud, Christiansborg? Lige om lidt, så kommer der et band på, som skal spille under hele turen. Og det er La Belle Indifference. Men først vil jeg bare lige skynde mig at sige, at I må meget gerne tage jer skrald med jer, så vi er søde demonstrerende. Men hvad hedder
Vi er klar til at sige velkommen til La Belle Indifference, og så begynder vi så smart at gå. I følger selvfølgelig bare efter vognen. Vi ses! Må jeg lige få et shout-out for alle dem, der vil gå på gaden igen næste gang, at de prøver på at smule sådan over igennem. Okay, vi er klar til den revolution. Fortsæt. Jeg har set rigtig mange demonstrationer op fra den her højde her. Mit gæt
er et sted mellem 15 og 20.000. I kommer ganske givet til at høre noget andet i medierne, og politikerne kommer til at sige andre ting, specielt dem, der er pro-acta. Men jeg tror, I er tættest på sandheden i mit, det jeg lige har sagt. Ja. Der er lige en pause, fordi der er lige lidt teknisk højtalerværk, der skal skiftes ud, så I kan få en, der ikke siger wiii hele tiden. Jeg tror, vi spiller et nummer mere, imens vi venter. Kan vi lige prøve en gang, hvor det kun er alle dem med masker, der råber ned med ACTA? Ned med ACTA! Kan vi lige prøve alle dem uden masker på råber? Er det mærkeligt, at jeg står herinde, hvor I ikke kan se noget? Jeg skal tale helt ind i mikrofonen. Jeg vil gerne starte med at sige tak til de af jer, der er kommet her i dag. Og jeg vil gerne specifikt takke de af jer, som er kommet, fordi I ikke kan lide ACTA. Fordi, nu skal I høre, jeg fulgte jo demoen helt fra Israels plads. Og jeg synes, jeg har observeret, at der er nogen mennesker her i dag, som tydeligvis kun er taget til demo for at drikke bajer og score. De mennesker er heldigvis meget, meget nemme at genkende, hvis I kigger jer omkring. Det er nemlig alle de mennesker, som ikke lytter efter lige nu. Hvad siger du? Jeg er glad for det der mikrofon. Er I stadig med mig? Jeg bliver placeret heroppe, det er helt fantastisk. Er vi glade? Jeg ved ikke, hvad der foregår, men vi er jo ikke lydmænd jo! Vi er jo ikke lydmænd, vi er jo bare... Ja, prøv at... purveyors of truth. Hold nu, jeg pisse i gang. Prøv at høre, de er jer, som bare er kommet for at drikke bajer, jeg er ikke sur på jer. For bare en uge siden, der var jeg ligesom jer. Jeg anede intet om ACTA. Jeg havde en idé om, at jeg ikke kunne lide ACTA, fordi alle mine Facebook-venner kunne ikke lide ACTA. Og de er nogle kæmpe nørder, så jeg går ud fra, at de ved, hvad de snakker om. Men så blev jeg bedt om at komme her og holde tale for jer i dag. Og jeg har researchet lidt, og det er nu gået op for mig, hvor super duper dumt ACTA egentlig er. Det værste ved ACTA, det er, at der er ikke nogen nedre grænse for, hvornår du er en forbryder ifølge ACTA. Lad os tage et tænkt eksempel. Jeg har en nevø, der er 8 år gammel. Han kan godt lide at tegne. Hvis han en dag tegner, lad os sige Peter Pan. Og jeg ser billedet og tænker, det uploader jeg lige på Facebook med en lille kæk kommentar. Det kunne være noget i retning af jer. Min nevø har lige tegnet Peter Pan. Håber han giver onkelrabat i frisørsalongen en dag. Et eller andet. Jeg er en idiot, det kunne jeg godt finde på at skrive. Hvis jeg gør det, så kan Disney sagsøge mig. Er det ikke fucked up? Det giver simpelthen ikke mening. Det betyder, at jeg hypotetisk set kunne stå i en situation,
hvor jeg har min nevø på den ene side, og en tegning af Peter Pan på den anden side. Så kunne jeg kigge på tegningen af Peter Pan og tænke, hvis jeg uploader den her på internettet, så kan jeg komme i fængsel op til 5 år. Så kan jeg kigge på min nevø og tænke, ah skide vær med det. Jeg klipper ham i stedet, det giver 3 måneder, max. Og problemet er jo, at fordi alle privatpersoner i verden med internetforbindelse bliver forbrydere, hvis akter bliver kommer til at tiltræde, så er de jo nødt til at øge overvågningen af internettet nærmest eksponentielt. Og jeg har ikke lyst til, at andre mennesker finder ud af, hvad jeg laver, når jeg er på internettet. Vil I gerne vide det? I vil gerne vide det? Okay, så siger jeg det til jer. Bare lige til jer, vi er ikke så mange her i dag. Det der sker, det er, at jeg er helt pjattet med Sudoku. Ej, jeg kan godt lide Sudoku. Ej, det kan jeg... Er det ikke Sudoku, det hedder? Det der japanske ord, der betyder dyresex. Men prøv her. Jeg har en hypotese, der siger, at ACTA i virkeligheden kun er et symptom på en meget, meget større sygdom. Prøv lige at høre. Først Irak, så Afghanistan, og nu ACTA. Er problemet ikke nærmere, at Danmark altid er de første til at følge med, hver gang USA foreslår noget nederen? Helt seriøst. Jeg er overbevist om, at hvis hele USA hoppede ud fra runde tårn, så ville jeg blive glad. Ej, det gad jeg godt. Ej. Ej, jeg er træt af USA. Hold nu kæft, hvor er jeg træt af USA. Rigtig mange af jer er sikkert her i dag, fordi I blandt andet er sure over, at ACTA er blevet foretaget og vedtaget i hemmelighed og uden en folkeafstemning. Der vil jeg gerne sige, der er jeg nu på politikernes side. Fordi lad os se det i øjnene. Der er jo ikke nogen fidus ved at sende noget til folkeafstemning, som man ved automatisk vil blive nedstemt. Og her vi er i finanskrise, det spilder offentlige ressourcer. Det er cool. For lad os se det i øjnene. Hvem vil stemme imod ACTA? Det vil privatpersoner med internetforbindelse. Og de udgør sgu en rimelig betragtelig del af vælgerskaren. Og jeg vil gerne understrege på det her tidspunkt i min lille tale, at alt jeg siger her ikke er farvet partipolitisk på nogen måde. Alt mit had er rettet direkte og personligt mod Lene Espersen. Jeg var ikke fan af Lene Espersen før. Prøv her, mens Lene Espersen var klimaminister, kom alle verdens ledere til København for at prøve at gøre noget ved klimaproblemet. Og vi nåede at opnå ikke noget. Mens Lene Espersen var justitsminister, tog danske mobbere til Japan og underskrev en aftale, der officielt og mere uofficielt i virkeligheden, fjerner al ytringsfrihed for danskere på internettet. Det var mens hun var vores justitsminister. Vores retfærdighedsminister! Helt seriøst! Den dag Lene Espersen bliver kirkeminister, bliver den dag Danmark ændrer statsreligion til Scientology. Og meget apropos klimatopmødet, så er den demonstration vi viser her i dag, er den største demonstration i Danmark siden klimatopmødet i 2009. Forskellen er, at i dag kan vi rent faktisk nå at gøre en forskel, inden alting bliver fucked. Så derfor, nok en gang, tak fordi jeg måtte komme, og tak fordi I er kommet. Amen. Hvor jeg kan se flere mennesker, end der er tilmeldt på et Facebook-event. Det er historisk. Anyways. Før vi går videre, så
så har vi en meget ironisk lille problem. Er der nogen af jer, der har en laptop med? Jeg mener det helt seriøst. Vi skal bruge en laptop. Hvis der er nogen, der har en laptop, så kom op og find mig med den grønne hat oppe i lydvognen. Til hvad? Ja, til hvad? Og den næste taler. Ja, han har en laptop! Han har en laptop! Kom med! Skal jeg bare gå ind for overvågning og for indgreb uden domstolskontrol. Det er en trussel mod retssikkerheden. Jeg vil gerne sige, at vi har forståelse for, at der er mennesker, der er interesseret i at beskytte deres værker og produkter. Men hensynet til ophavsretten må aldrig overtrumfe menneskerettighederne. Der er mange, der forsøger at nedtone det her til at handle om en nødvendig bekæmpelse af piratkopiering og beskyttelse af film, musik og digitale værker. Det siges, at ACTA kun rammer dem, der forbryder sig mod ophavsretten. Vi er her, fordi vi mener, at ACTA har meget mere vidtrækkende konsekvenser end det. ACTA begrænser de mange for at ramme de få. Den undergraver retssikkerheden, privatlivet, ytringsfriheden. Og så undergraver den også adgangen til livsnødvendig medicin. Argumentationen er, hvis du ikke gør noget galt, så har du ikke noget at frygte. På samme måde som ved terrorlovgivningen vil vi på det kraftigste advare mod at lovgive efter den form for logik. For det første ved vi, at det ikke passer. Du kan sagtens komme i klemme, selvom du ikke har gjort noget galt. For det andet er det en glidebane. Man behøver ikke at være en spormand for at se, hvordan ACTA kan bruges til at undertrykke det frie ord og muligheden for at dele informationer med hinanden. Hvordan ACTA kan bruges til at censurere og til at lukke for kritik. ACTA er blevet til under hemmelige forhandlinger, uden at hverken organisationer eller civilsamfundet har været inddraget. Men det frie internet er alt for vigtigt til, at vi kan lade lobbyister tage så vidtrækkende beslutninger om det bag lukkede døre. Det frie internet er en hjørnesten i udbredelsen af demokrati, frihed og menneskerettigheder globalt. Derfor opfordrer Amnesty EU til at skrotte ACTA nu og holde fanen højt i kampen for det frie ord. Tak skal I have. Det giver en kæmpe stor til Amnesty International, de gør sgu godt stykke arbejde. Hver dag over hele verden. Næste taler er... Næste taler er Niels Bertelsen fra IT-fagforeningen PROSA. Det er en af de organisationer og fagforeninger, der har lagt rigtig meget energi i den her kampagne her. Det er super sødt. Ja, jeg hedder Niels Bertelsen, og jeg er formand for PROSA, som er forbundet af IT-professionelle. Jeg vil gerne sige, at det er glædeligt at se så mange mennesker komme for at kæmpe for det åbne og frie internet. Vi har gennem mange år forsøgt at rejse den her debat her, men først nu er det rigtig gået hul på byen, så det er mig en glæde at se så mange komme her og sige nej. Vi siger nej til ACTA af mindst tre gode grunde. Den er skabt bag lukkede døre. Den berører noget vitalt, som ikke bare kan overlades til forretninger og kommercielle interesser at køre igennem. Den kan være med til at begrænse borgernes ytringsfrihed, og det kan være med til at hæmme udviklingen og brugen af internettet. ACTA er det seneste bud på tiltag, som skal forsøge at begrænse og regulere adgangen til internettet. Det grundlæggende problem med den slags aftaler er, at de ikke handler om, hvad samfundet og borgerne kan bruge nettet til, men tager udgangspunkt i nogle kommercielle interesser, som skal beskyttes. Der er derfor brug for et andet fokus på emnet, hvor udgangspunktet skal være, hvilke grundlæggende rettigheder borgerne skal have, og hvordan disse rettigheder kan sikres og beskyttes. ACTA-traktaten har været længe undervejs.
Men med Danmark og 21 andre EU-landes underskrift på aftalen 26. januar, kom der fornyet fokus på aftalen. Aftalen er kommet på plads bag lukkede døre og uden nævneværdig demokratisk debat, og derfor alene fremgangsmåden aftalen til at fremstå i et mistænkeligt skær. Og det er blandt andet derfor, vi står her i dag. ACTA gør det vanskeligt for folk at finde ud af, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Indholdet er så komplekst, at det er svært forståeligt. Selv jurister har svært ved at fortælle, hvilke konsekvenser aftalen har. Det gør det op til virksomhederne og borgerne selv at vurdere, om der sker overtrædelse af opholdsretten, når det burde være op til domstolene at afgøre det. Der kan stilles mange spørgsmål om indholdet i aftalen. Det er for eksempel påfaldende, hvor meget der gøres ud af, at den krænkede parts rettigheder i forhold til en krænkers rettigheder. Måske ikke så mærkeligt, når man ser på, hvem der står bag aftalen, men i Danmark er en anklaget stadig uskyldig, indtil det modsatte er bevist. Prosa går ind for opholdsretten. Vi har selv medlemmer, som har brug for den beskyttelse, som opholdsretten giver. Vi støtter derfor løsninger, som sikrer kunstnerne og andre betale for deres arbejde i det digitale samfund. Men det skal ikke ske gennem aftaler, der kan lukke det åbne internet. I stedet for at tage udgangspunkt i en analog fortid, bør der være fokus på at udvikle bedre forretningsmodeller. Vi kan se på erfaringer fra både Norge og Sverige, at en fornuftig brug af streamingtjenester kan nedbringe den ulovlige kopiering på nettet. Denne nedgang skal vel og mærke gennem bedre forretningsmodeller, i stedet for uigennemskuelige forbrugsmodeller. Prosa mener, at ACTA risikerer at begrænse borgernes ytringsfrihed, og samtidig risikerer den at hæmme internets udvikling. ACTA er så uklar i sit indhold, at det kan pege i alle retninger. En del af debatten går på, om det er nødvendigt for Danmark at ændre vores lovgivning, eller om kravene i ACTA allerede genfindes i den danske lovgivning. En lidt uhyggelig tanke, at det allerede skulle findes i den danske lovgivning, at ACTA kan gennemføres alene administrativt. Men uanset hvad det er, så er det Prosas opfattelse, at bare det at forpligte sig til aftalen, er et yderligere skridt på vejen mod en krænkelse af personlige frihedsrettigheder og af retssikkerheden. Selvom der ikke skal ske ændringer i den danske lovgivning, kan indholdet af aftalen gøre det vanskeligere at lave nye love, der giver borgerne flere rettigheder og bedre beskyttelse. Internet er en realitet, som vi hverken kan eller skal undvære. Med det udgangspunkt må vi finde løsninger på, hvordan individuelle rettigheder også på internettet kan beskyttes. Selve opholdsretsbegrebet skal man også revurderes i lyset af den teknologiske udvikling. Der findes faktisk allerede en anden måde at udøve sine rettigheder på nettet, kaldet Creative Commons, så mulighederne findes, hvis viljen til forandring er der. Der har været adskillige forsøg på at skabe hindringer for adgangen til nettet. SOBA, PIBA, ACTA, Three Strikes and You're Out og den hjemlige brevmodel, som er ved at blive besluttet i Folketinget, er eksempler på tiltag, som kan lukke for adgangen til internettet. Men det er hverken fornuftigt eller rimeligt for borgernes adgang til internettet, eller at overlade det til kommercielle interesser at styre udviklingen på nettet. Internettet er i dag en forudsætning for adgang til viden, uddannelse og kommunikation, både med det offentlige, med familie og med venner. Retten til det frie og åbne internet er for vigtigt til, at det kan overlades til kommercielle interesser med uopretselige spilleregler. ACTA er ikke svaret på de udfordringer, internettet står overfor. Vi bør i stedet diskutere de grundlæggende rettigheder, som borgerne i stadig mere digitaliseret samfund bør og skal have. Det kan være rettigheder som adgang til at være online, retten til at være beskyttet mod vilkårlig overvågning, retten til privatlivsbeskyttelse, kontrol med egne data og ytringsfrihed. En sådan debat vil være langt mere væsentlig og interessant end debatten om, hvordan adgangen til internettet begrænses og reguleres. Selvom vi får afvist ACTA, vil der komme flere forsøg på at undergrave det åbne internet. Derfor vil vi gerne have en debat, der sikrer en digital grundlov. Jeg vil foreslå og opfordre jer alle til at gå ind på stopacta.nu og diskutere, hvilke rettigheder, der skal være gældende for den brugen af det åbne og frie internet og sikre borgernes beskyttelse mod kommercielle interesser. Vi siger nej til ACTA og ja til digitale rettigheder. Næste taler er Niels Elgaard Larsen fra IT Politisk Forening i Amnesborg. Efter ham kommer der noget musik, så kan jeg få varmen igen. Tak. Det er dejligt at se så mange. IT Politisk Forening kæmper mod ACTA. IT Politisk Forening kæmper mod ACTA. Både i Danmark og i EU, og vi er vant til at blive beskyldt for, at vi er bare en håndfuld nørder, der sidder i lokalet ude på Amager. Det er vi ikke. Vi er ikke de eneste, der er imod ACTA.
hvis I kigger på EU-kommissionen, eller hvis I kigger på Christiansborg bag ved mig, så må man spørge sig selv om politikerne. Hvor dumme og naive tror de egentlig, vi er? De siger, at ACTA ikke vil tvinge Folketinget til at lave nye love. Det er måske rigtigt, at vi har dårlige love. Men de siger ikke, at ACTA vil tvinge regeringen til at indføre mere kontrol og mere overvågning. Det er de nemt at sige. De siger, at ACTA er blevet bedre. Det er rigtigt, det har været endnu værre. De har nemlig i 4 år prøvet at fuldstændig at skjule, hvad de var handlet om. Så ikke engang EU-parlamentet kunne få det at vide. Og alligevel den bliver ud, de pyntede på, og det er rigtigt, de har blivet formuleret en smule op. Formuleringerne, men ikke hensigterne. Fordi først så vil de gennemføre ACTA. Så vil de tage de her bløde formuleringer, og så vil de blive skærpet, og så vil de kunne mærke det på internettet. Ifølge ACTA-aftalen skal de nedsætte et ACTA-udvalg. ACTA-udvalget skal undersøge gennemførelsen og anvendelsen af ACTA. ACTA-udvalget skal også foreslå ændringer til ACTA, ændringer som træder i kraft, når Danmark og de andre regeringer har deponeret det, de kalder vores godkendelsesinstrumenter hos den japanske regering. Så i Bruxelles taler de alle om at genopleve i bred 2-direktivet, som også var et angreb på vores internet, og måske vil de endda gøre det, før ACTA kommer tilbage fra EF-domstolen. Vi har set InfoSoc. Kan I høre et buge? InfoSoc. Ja. Vi har set logningsbekendtgørelsen. Vi har set direktivet om softwarepatenter, som vi fik afværet, men de prøver igen. Vi har set forlængelsen af ophavsretten til 70 år for udøvende kunstnere. I Frankrig er der kommet free strikes i form af Hadoop-loven. Vi har set alle mulige aftaler og traktater, ACTA ikke den første. Noget af det første, det var faktisk Borås-aftalen mellem USA og Sydkorea, som dannede grundlaget for meget det her. I USA er der Pipa og Soba under pres. Under pres, men ikke døde endnu, og de er allerede i gang med Trans-Pacific Partnership Agreement, TPP. Ja, nu. I Danmark så er der en prøvemodel på bordet. I ser internetfilter, I ser blokering af sider, hvor man kan købe medicin i udlandet, og i sider, hvor man kan spille om penge. Og her for nylig har selskabet 3 endda startet en deep pack inspection blokering af GooShark. Så, hvad er fælles for alle de her direktiver og handelsaftaler, der behandler intellektuelle rettigheder? Hvad er det, der er fælles for dem? Det er, at de alle sammen giver mindre frihed på internettet. De giver også mindre frihed for dem, der ikke krænker nogens intellektuelle rettigheder. Man får mindre frihed, selvom man agerer lovligt. Så de opbygger trin for trin et system, som skal tøjle det frie og det vilde internet, sådan som de ser på. Det internettet er noget farligt, som skal reguleres og tøjles. Ser I også sådan på det? Godt. Vi lever fint. Vi føler os trygge på det internet, der er nu, gør vi ikke? Godt. Så når der kommer nye lov, direktiver, aftaler osv., som har med internet at gøre, så prøver vi at vurdere dem. Giver de mere frihed på internettet, eller giver de mindre frihed? Hvad siger I? Giver ACTA mere frihed eller mindre frihed? Ja! Så regeringen, de får det til at lyde som om resultatet af 4 års intens og hemmelige forhandlinger mellem EU og 11 andre lande. Det er bare sådan en slags fristil, der beskriver tingene. Som om det ikke betyder noget. Så som om det er lige meget alt sammen. Men det er selvfølgelig noget sludder. ACTA betyder noget. Ja. EU-kommissionen har henvist ACTA til EF-domstolen. Vi kender ikke spørgsmålet endnu, som domstolen skal svare på. Takket være presset for sådan nogen som jer. Og så har de nok rystet i bukserne og sendt tingene til EF-domstolen, men det betyder ikke, at det er overstået nu. ACTA-tilhængerne, de regner med, at ACTA kommer tilbage fra EF-domstolen. De regner med, at til den tid, så er luften gået af ballonen. De regner med, at I har fået nok af at stå ude i kulden og kæmpe mod ACTA. Logningsbekendtgørelsen og alle de andre ting. De regner med om et år eller et andet år, så er I blevet trætte, og så er der ingen, der gider at protestere mere. Så kan de gøre ACTA igennem, og I breder og alle ting. Så I skal love mig, at I bliver ved med at skrive til politikerne, ringe til dem, skrive på blogs,
og lave demonstrationer og holde gryden i kog. Går I ikke ved? Tak. Giv en kæmpe foran! Akta er ikke den første forslag i rettighedsindustrien, og det vil nok desværre heller ikke det sidste. Det, der er forskellen fra nu af og frem, det er, at i al fremtid vil de løbe ind i os. Så kommer de ikke videre. Ja, nogen af jer, der fryser? Kan jeg lige få dem, der fryser, til at hoppe lidt? Kan vi lige alle sammen sige... Dem, der ikke hopper, de elsker Akta. Dem, der ikke hopper, de elsker Akta. Dem, der ikke hopper, de elsker Akta. Er nu jer? Dem, der ikke hopper, de elsker Akta. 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 Tag rigtig, rigtig godt imod Crystal Meth Busters. Og Mikkel fra Prosa vil lige sige et par ord, så skal Crystal Meth Busters nok komme tilbage på plakaten lige igen om 2 sekunder. Ej, derude! Hey! For 2 år siden var vi 70 mand, der protesterede mod Akta. I den her stund har vi været 12.000 i København. Det skal vi sammen give os en hånd for. Det viser også, at knappen for det frie internet er slet ikke færdigt at gå hjem herfra. Den er først lige begyndt. Inden i de mure derinde, der sidder politikerne i gang med at forberede en forhandlet brevmodel. En model, der endnu en gang vil angribe friheden på nettet. Det er sådan mandag morgen, når I må stoppe akta.nu og på alle Facebook-grupperne, der kommer der DIY-kit ud til alle aktivister. Hvad er næste skridt? Hvad er næste kamp? For kampen er bestemt ikke færdig i dag. Det er først lige startet. Tak for det. Og det var stop akta.nu. Fortsæt god kamp! Yeah.